Okay, velkommen til Mission by Night. Midnight. Og det er ham, der er vores nye medlem af klubben. Det er ham, der står under på kontrakteren. Vi kalder ham printeren, men I kan bare kalde ham Printeren. Ja, det kan jeg også. Det er herligt. Det er herligt. Det er simpelthen bare herligt. Ja. Så nu skal vi tage noget doping. Er den kæft, det vil være, Anders? Ja, kom nu, Barbie. Hvor lang tid tager det? Vi klager det, printeren. Der er noget doping, inden man kan køre. Det skal ordentligt ind. Så får du en mærke. Virker det? Hvor er vi bare i midnight? Så får det printeren. Virker det? Virker det? Bobby, Man kan helt skøre i den. Bobby, altså. Nej. Bobby, du skal have printer. Kigger! Du skal have en stempel for, så har vi på i dag. Nu skal du også have printer. Altså, hvor fanden er Pim han var? Hvad laver du, Anders? Henning, det er simpelthen ikke godt nok det der. Du skal lige være vores forbillede.